Jeg vil gerne snakke om ekstraktion af et naturstof. De naturstoffer, vi valgte at ekstrahere, er farvestofferne beta-caroten og klorofyl fra persilleblade. I starten vil vi lige gå igennem de forskellige metoder, vi har brugt, og hvad de skal bruges til, og lidt teori bagved dem. Det første, det er TLC. TLC er jo brugt for at kunne bevise, at vi kan skille beta-caroten fra klorofyl. Og TLC virker ved, at du har en plade, som er lavet af enten kiselgel eller aluminiumoxid, og så drypper du din prøve på i bunden, og så putter du ned i en løbevæske bagefter. Løbevæsken vil så stille og roligt sive op igennem pladen, og alt efter hvilke egenskaber din stofprøve har, så vil det blive trukket længere eller kortere med. Det her, det er for klorofyl og beta-caroten fra persillebladene. Vi kan se, at her har vi brugt heptan og acetone. Vi kan se, at heptan har trukket vores beta-caroten meget langt op på pladen, fordi den er meget upolær, og den løber meget hurtigt igennem pladen. Hvorfor acetonen er mere polær, som kan trække det mere polære klorofyl op. Søjlekromatografi virker på samme princip som TLC, bortset fra at vi her i stedet for at trække stoffet op af pladen, drypper vi den ned igennem pladen og kan fratappe dem. Søjlen er meget simpel, det er rockwool i bunden, så lidt sand, så et par centimeter aluminiumoxid og så noget tand i toppen igen. Så gør vi først hele søjlen våd med vores løbevæske, og så drypper vi prøven i bagefter. Og så lader vi den dryppe stille og roligt igennem, mens der kommer mere og mere løbevæske på. I starten er den her løbevæske heptan, som gør, at vi kan få den gule beta-caroten ned i vores bæreglas. Efter at vi har fået alt den gule farvestof ud, så lukker vi for det, og så hurtigt skifter vores løbevæske over til acetone, og så lader vi det dryppe ned i et nyt bæreglas. Dette gør så, at vi får vores grønne klorofylfarve ud. Og til sidst har vi lavet spektrofotometri på det. Og spektrofotometri virker ved, at vi har en lys, som går igennem en prisme, som laver alle bølgelængder i lyset. Det kan både også være infrarødt og ultraviolet lys, og så går det igennem vores prøve. Det vi har gjort med vores prøve, der har vi ladet alle lysfarverne gå igennem vores prøve, og så har vi brugt detektoren til at se, at ved hvilke bølgelængder bliver der optaget mest lys. Normalt kan man også bruge det til at bestemme koncentrationen af et stof i et væske ved at lade en specifik bølgelængde gå igennem. Ja, vores resultater er, at via TLC-pladen kan vi se, at vi har nemt at kunne få beta-caroten helt op i toppen, langt væk fra vores klorofyl, og derfor kan vi nemt adskille dem. Ja, og vi har så adskilt dem ved hjælp af søjlekromatografi, og så har vi bagefter lavet en absorptionskurve over for både beta-caroten og vores klorofyl. Og vi kan se, at beta-carotenen optager rigtig meget lys i det blåviolette spektrum, hvorimod der næsten ikke optager noget lys op i de højere, omkring de gule og orange steder. Modsat så kan vi se, at klorofyl optager meget af det røde og også det blå, men det ikke gør noget i nærheden af det grønne og sådan lidt gullig-agtigt. Det betyder, at vi tydeligt kan se, at vi rent faktisk har fået adskilt to forskellige farver, og det kan vi også se med vores øjne, da beta-caroten vil være gult og klorofyl vil være grønt. Forsøgene viser os, at vi kan adskille de forskellige stoffer ved hjælp af søjlekromatografi og andre metoder, og bagefter viser vi, at vi kan rent faktisk se, at vi har fået to forskellige stoffer ud ved at kigge på deres absorptionsspektrum. Det er godt at vide, hvis vi f.eks. skulle bruge nogle andre stoffer fra et andet stof, som ikke nødvendigvis havde en farve i væsken, hvor vi ikke så nemt kunne se det med øjnene.